Jeg skal nok ikke smadre kameraet. Det her, det er også 4 filmbilletter. Fordi de andre er kommet til at lukke kameraet. Ja, det var du her. Der var jo hen. Og hunden. Og dig. Hvad har jeg gjort? Det var kun hunden. Du slettede den. Ja. Nå ja. Man kan ikke se vores ansigter. Sådan. Flyt dig. Forresten har hun været i hundetisset og sådan med håret lidt. Den her gang. Ved du hvad, jeg tror jeg går hjem og vasker hår. Tror du ikke også? Nej. Jo, når vi har lavet den her film, skulle jeg altså lige hurtigt hjem. Super duper hurtigt hjem, og så vasker. Men det er vores årlige slåskamp i dag. Så, jo! Nej. Og så skal I lige se, hvordan hunden og hvordan rektor Annie med Fanny blev kørt ned af en hund. Ja, det er vi. Vi skal bruge en pude, som I ikke kan se. Ja, så ja. Okay, det her er det rigtig pandet, og det skete sådan her. Den kom nu gående. Og sådan blev den kørt ned. Det er vores årlige slåskamp nu. Lille plejer altid at starte med den her kugle. Ja, det er nødt til at lægge. Nej. Au. Det er der. Au. Og nu skal du få igen, Karo. Jeg skal computeren med.